Selvom vi stadig kan få lidt sne indimellem, og derfor tvivler på, om foråret overhovedet dukker op, så er de ikke i tvivl hos Ishøj Naturcenter. For de har allerede taget hul på foråret og er begyndt på planlægningen af deres mange aktiviteter. Nu begynder det jo endelig at være sådan, så vi kan være mere ude, og vi kan få børnene med. Og vi har masser af planer til foråret her. Blandt andet så er vi i gang med nu at klappe lam. Over i dyreparken, der bliver født en masse lam, og planen er, at der kommer 100 lam i alt. Og det skal Ishøj borgere selvfølgelig være med til. Og børnene skal med over og klappe lam og fodre dem med sutteflaske og sådan få den der nærhed med de der små kære dyr. Lige i øjeblikket, der har vi en masse børn på besøg og klappe lam. Det er fordi, at i Ishøj Kommune, der har man en masse dyr, man bruger til at afgræsse rundt om i kommunen. Og for os på Naturcenteret, så er det ret vigtigt, at børnene forstår, hvorfor går der får rundt uden for deres institution for eksempel, eller når de går ned i strandparken, går der nogle store køer. Og så er det et meget godt tidspunkt at møde et nyt liv kom til verden. Små nuttede lam. Og så har vi begyndt at lave et projekt, hvor vi prøver at arbejde med sproget samtidig, så vi både får en sprogbearbejdelse, men også får det naturfaglige ind. Så vi har faktisk både skolebørn og vuggestuebørn og børnehavebørn, der kommer ud og kigger. Så har vi skudt noget nyt i gang, vi kalder Kyllingekorpset. Og der skal vi ud her og på forskellige børnehaver og vise kyllinger, små levende kyllinger. Og vi skal lege kyllinger, vi skal klædes ud som kyllinger. Og i det hele taget, så skal det handle om kyllinger. Det fortsætter ind til påske og lidt efter. Fordi i Naturcenter, vi er ude at vise kyllinger og æg til børnehaver og vuggestuebørn. Og det gør vi jo for at vise, at en kylling, den kommer ikke bare pakket ind i plastik nede i køledisken i Bilka. Det er faktisk levende dyr. Det er lille dyr. Og det kommer ud af et æg. Ja. Så leger vi en masse lege. Ja, den kan lege. Og vi laver forsøg med æg og ser, om de kan gå i stykker. Og det gør vi helt op til påske. Fordi der kommer jo påskekyllinger. Så har vi også vores egen rugemaskine, hvor vi er ved at ruge kyllinger ud, og der kommer kyllinger den 24. marts. Så det er jo snart. Ja. Det er snart, ja. Kyllingerne her, det er jo rent børnemagnet. Og de er jo søde. De vokser så lidt hurtigt. Og derfor så har vi også flere hold over. Men de er rigtig søde, og man kan jo få dem til at sidde på fingre. Skal vi prøve det? Ja. Lad os se, om vi kan få dem til at sidde på fingre. Kan vi det? Nu skal den... Åh, oh, ja, det kan den ikke. Den er jo kun en baby, ikke? Og det, at børn får den her nærhed med levende dyr, det er rigtig vigtigt. Og det kan jo være slanger og høns og geder, men i den her periode, der er det kyllinger. Vi er i fuld gang snart med at være alle steder i Ishøjs. Nede ved strandparken og bålmad og kajak og kano og se på fisk og dyrelivet i havet i det hele taget, som vi gør hvert år, men som er en kæmpe succes, og det skal vi fortsætte med selvfølgelig.